Hej og velkommen til Kryptokanalen. Det her det er en tutorial, en installationsvideo om man ved, til Metamask på Google Chrome. Det er vigtigt, når man kommer i gang med det her, man skriver i sit Google søgefelt oppe i toppen her, metamask.io. Det er vigtigt, når du kommer ind på siden, at det er rent faktisk det, der står oppe i toppen. Jeg har nu aldrig været ude for, det ikke var det, men det skal man lige kontrollere, når man har med den her type wallet og krypto at gøre, at man er rent faktisk på den rigtige hjemmeside. Vi starter. Jeg skriver det her .io oppe i toppen, og så kommer jeg herind. Så trykker jeg Download, og så kommer jeg ind og kan vælge mellem Android, iOS, det er jo Chrome eller Google-telefon eller en Apple-telefon eller en Chrome-extension. Jeg trykker hernede for installation, den kommer og spørger, om jeg vil få metamask til Chrome. Det kan den først, når man har fået lavet en extension. Jeg klikker lige her, så jeg kan vise, hvordan den extension kommer til at se ud. Det kommer til at vise sig sådan her på din hjemmeside, når du kommer ind på din Google Chrome her. Så vil du have sådan et felt her oppe i hjørnet, som ligner et lille puslespilbrik, og her der vil du have din metamask liggende. Vi kører videre her. Den kommer frem, når du trykker på den her, kontrollerer. Så kommer den frem med tilføj udvidelsen. Og det er det lille puslespilsbrik, jeg lige viste. Det er bare at klikke tilføj. Det tager et split sekund. Så er den fået til kron, og så er den sådan set øh, i gang. Så trykker man hernede på kom i gang. Så kommer man til den næste side, hvor man kan vælge, om man vil importere en punkt, man allerede har, eller om man vil oprette en ny. Og vi går ind og trykker opret en ny. Og så skriver de her, at de kommer aldrig til at bede dig om dine balancer, eller dine transaktioner, eller dine kodeord, og så videre. Og du skal selvfølgelig sige, I agree til det her, så du kan komme videre i processen. Så skriver du en adgangskode. Jeg vil altid anbefale, når man den her type adgangskoder, at man mindst bruger et specielt tegn, som spørgsmålstegn, eh, procent, eller hvad de nu alle hedder. Hashtag. Det er i hvert fald min anbefaling. Og man gentager selvfølgelig passwordet. Det er ikke raket det her. Jeg kan se, at jeg har været lidt lang tid om det. Det var nok fordi, jeg skulle skrive det ned samtidig, så jeg ved, at jeg ikke glemmer det. Når man så har gjort det, og man har lykkedes at skrive det samme to gange, så kommer man til det næste, og det her det er jo det, de kalder seed phrase. Det har I sikkert stødt på tidligere i andre wallets. Der er de her, der blev vist x antal ord. Hvad er det? 12 ord her der blev vist, og dem skal jeg så gengive i den rigtige rækkefølge. Jeg har skrevet dem ned på et stykke papir. Jeg vil ikke anbefale, at man tager billeder og sådan noget her. Når man har skrevet dem alle sammen ned, så kommer man herind. Så kan man se her oppe i toppen her, vi er på hovednetværket. Så kan man se her oppe i toppen her, vi er på hovednetværket. Og vi skal tilføje et netværk, for den er på Ethereum-netværket. Så vi skal ind og tilføje Polygons Netværk. Og det er, øh, det er forholdsvis simpelt. Jeg har været inde og hente den på øh, CoinMarketCap. Der ved jeg, at den er rigtig, og der er ikke noget humbug, øh, eller hvad ved jeg. Det er her sådan set også en præcis guide på, hvordan man kan gøre det her. Det var egentlig meget heldigt, den har jeg ikke set før. Men øh, der er, ja, det er forholdsvis simpelt. Man skal kopiere, copy-paste, starte med at tage den her linje, polygonen, det copy-paster man over i sin wallet under netværksnavn. Så hopper man tilbage igen. Jeg skal nok lave nogle links dernede til dem her, så de ligger dernede. Og så tager man det her HTTPS, kolon forslags, forslags og så sætter man det i RPC URL. Og det næste, der ligger fire forskellige netværk, det kan man selv bestemme. Så tager man de her 137, copy-paster ind. Og så skal man tage Matic-symbolet, paste ind, copy paste, og så skal man så tage en blog explorer, og der fik jeg taget lidt for meget med her, så kan man jo godt, uh... så jeg blev nødt til at slette noget. Jeg tog hele blog explorer navnet med også, så der sletter jeg lige hen til det der HTTPS, og så har man sådan set oprettet en polygon netværk på en metamask wallet. Det man så kan se, det er, at man har nu øh, faktisk to netværk på den samme. Hvis, øh, ja, nu kan jeg sådan set op, og så kan jeg se, at nu tager jeg kopierer jeg adressen. Jeg er lidt hurtig, jeg vil gerne flytte nogle penge ind på den her. Jeg har jo en anden metamask, bare for at vise. Så jeg har lige kopieret adressen øh, på det her. Logger ind på min anden metamask her. Jeg ja, har sådan 3-4 stykker, tror jeg faktisk. Jeg har ikke helt øh, fundet ud af, hvordan jeg kan have flere på den samme browser, så... Men til gengæld kan jeg have flere netværk i den samme. Her har jeg rigtig mange forskellige netværk. Der er nogle testnetværk osv. Jeg vælger Polygon. Og her har jeg 7 Matic stående. Og så trykker jeg send. Og så paster jeg min adresse ind i. Som jeg lige kopierede før. Og så sender jeg bare en enkelt Matic. Bare lige for at teste at skrammet virker. Og jeg kan se her. Fee det er 0,000787 Matic. Så det er jo ingenting. En Matic er en halvanden dollar eller under lige nu. Ikke? og den afventer, jeg kan, jeg kan afbryde det, eller jeg kan betale en lille smule mere, så går det hurtigere, hvis jeg er interesseret i det. Nu er tiden ikke noget problem for mig. Det, jeg tror, det, det, sker på under et minut, så jeg er ikke sådan rigtig jeg er ikke i, i hastighed. Så, har jeg fået en matik ind på adressen, som jo hedder en hel masse, og så slutter med ja, hvad står der, 1112. Det er sådan lige, at jeg husker lige det der, så jeg kan huske, at det er den her adresse, jeg har her. Vi er stadigvæk på den adresse, den wallet, vi lige har oprettet. Nu hopper vi over på hovednetværket for Ethereum, i stedet for på Polygon-netværket. Og hvis man lægger mærke til, at adressen heroppe, den hedder stadigvæk 1112. Og her, nu tilføjer vi en Matic-adresse og det her, det kan godt virke noget mystisk, og det er jo fordi, de to netværk, de er jo flettet meget nøje sammen. Matic og Ethereum. Så herinde, der får man sådan set en adresse, som hedder præcis det samme på Ethereum-netværket, som den hedder på Polygon-netværket. Men hvis du sender eksempelvis nogle Matic fra et Ethereum-netværk til den her adresse, og du kun har en Polygon-Matic-netværk, eller wallet, så vil du ikke kunne se dem. Så skal du gå ind på dit Ethereum-netværk og oprette en wallet, ligesom her. Jeg hopper ind på Binance og på Binance, på Fiat Spot, og på Fiat Spot der vælger jeg Matic, og jeg går hen og klikker på Withdraw. Så kommer jeg ind i min funding her. Jeg kan vælge, jeg har tidligere skrevet adressen ind, så jeg har min adressebog, hvis jeg ja, der kan jeg klikke på den. Jeg har to adresser herinde. Jeg har den her Metamask Test Wallet, som jeg netop lige har tilføjet på min whitelist. Og så har jeg Nano S2, som også er et Polygon-netværk, som øh, ja, det er sådan set en ledger, kan man sige. Det er en hardware wallet, som jeg kan flytte Matic over på, skulle jeg have lyst til det. Jeg vælger og klikker her min adresse kommer frem her, og det er vigtigt at teste, at man har Matic. Der skal stå Matic ved netværket. Det koster 0,1 Matic at sende de her 12 Matic til The Wallet. Den wallet, den uh, metamask, vi lige har oprettet. Så jeg klikker på Withdraw. Jeg får nogle koder, jeg skal taste ind. En på telefon og en på e-mail. Og det gør jeg så, selvfølgelig. Det kommer lidt an på, hvordan man har sat sin sikkerhed op, og i security, hvor meget man skal gøre igennem her, for at sende og, og modtage. Jeg tror ikke, der er problemer med at modtage, for øvrigt. Det tager lidt tid her. Jeg tror, det tog et par minutter eller fem. Jeg var lige ved at miste tålmodigheden, men jeg må tilbage igen og kigge, den var stadigvæk, man kan gå ned og se her, processing, det vil sige, at den er ikke helt klar. Klikker jeg tilbage igen, så var den kommet. 12,9 matching har jeg flyttet. Det kostede, jeg har flyttet 12, det kostede 0,1, og jeg havde jo flyttet en i forvejen. Man skal igennem nogle skridt, når man har prøvet det her et par gange, så er det, så er det sådan set lige til at med at gøre. Svært er det ikke. Jeg håber, I fik noget ud af det, og hvis der er noget, I mener, der kan gøres anderledes eller bedre, så må I gerne skrive det i kommentaren. Over and out. Held og lykke med det.